Så. Trøjsling hen ad broen, eller hvad det hedder. Hej, Jackie. Hej, hej. Og du er ved at filme? Ja. Hej, hej. Nej. Fordi vi har jo set vejrudsigten. Og I ved godt, der er noget regn på vej. Og torden og skidelig. Jeg springer jo også, det kan sælge. Jeg har trykket på den. Hvor fanden den mand, han gaver altid efter mig. Tryk på den røde for helvede. Så stopper maskinen. Den grønne, så kører den. Der kan fryse, vel, Jette? Så har Michael taget en trøje med. Ja, da. Har du fået sukker i din kaffe? Så får vi en øl til en Victoria, du. Så er der gang i det. Var det godt nok? Der er ikke noget mere, skat. Har du trykket på den igen? Det var fordi, det var godt vejr og sol, og det var bare så dejligt. Feeling. Der er nok sådan en bil, der Det er da gerne ved det der tusind. Ligesom farfar gjorde. Hvad fanden skal du lave? Og du lagt i stik, Ja, du. gør rent, ligesom her. På natbørn. Det er gamle svin. Nej. Og bygget huse og lavet køkkener. Der er nok Det gør han jo nok. det der slot deroppe. Nej, du plejer så. Nej, jeg sagde nej, jeg vil gerne have et stykke rugbrød. Det hørte vi ikke. Du får da bare et stykke. Nej, nu får du altså ikke rugbrød. rugbrød. Sådan en slynge på, jo. En slynge? Til en slynge. Det gør ikke nytte noget, mand. Han hører ikke en skid, idioten. Må jeg låne den der?